Velkommen alle sammen her fra YouTube. Og jeg sidder og spiller sammen med Jonas. Vi sidder og spiller Minecraft Hunger Games. Som sædvanligt. Vi synes, det er rigtig hygge. Så det tror jeg, vi vil blive ved med i et godt stykke tid. Og vi starter om 2 minutter, så jeg pauser. Og så er jeg straks tilbage, når der er 30 sekunder til vi begynder. Velkommen tilbage alle sammen. Som I kan se, så er der 30 sekunder tilbage. Og der er nogen, der ikke ved, hvad YouTube er, men det er jo bare sort show. Ja, det... Men det er jo bare hyggeligt. Altså, Jonas, løber vi ind til midten, eller fucker vi bare af ud til siderne? Jeg prøver at løbe ind til midten. Det er hyggeligt. Jonas, følg efter mig. Jeg kommer nu, Jonas. Jeg kommer. Jonas, jeg dør. Jeg dør. Nej! Gå væk. Gå væk. Jeg skal overleve den her. Ah! Er han efter mig? Er han efter mig? Er han efter mig? Nej, det er han ikke. Fuck, han løber lige der. Ja, det var på vej mod Pokéballen. Seriøst? Nederen, Jonas. Det var ikke særlig godt. Fuck, hvor nederen egentlig. Nej, man, hvor er det plat! Nå, jeg pauser, og så er vi tilbage, når vi kommer ind i en ny. Så I kan se, så er vi på vej ind i 1.6, den nye opdatering, for at spille på en anden server, fordi det går af helvede til for os. Og den hedder Battlecraft. Og den er rigtig hyggelig at spille på. Jeg gør lige sådan der. Jeg lukker lige gamle Minecraft ned, og så gør vi lige stor skærm. Og Jonas, må jeg så spørge, hvor du er henne? Der er lag på. Hvad sker der? Nå, kan jeg TP dig, eller hvad? Ja, du er sindssygt, der er meget lag på. Hvad sker der lige? Hey, prøv at vente. Jeg tror, jeg har fundet dig, Jonas. Nej, jeg har fundet en eller anden uden Diamond Gear, som har et Diamond Sword. Op bagved dig! Der er en på vej op. Jamen, han har... Jeg ramte ham. Han har et Diamond Sword. Dræbte ham. Så har jeg lige fået gratis Diamond Sword, ikke? Hvor er du henne? Spawn?
Jo. Fuck, vi har meget. Jeg har sygt meget wood. Hmm. Mineverden herinde er der ikke PvP. Free build. Øh. Ja, det er mig. Ja, der er mig pirate. Au! Var det derfor, jeg ikke kunne snakke med dig tidligere i dag? Det har jeg prøvet, det er mega grineren. Hallo, vi skal lave by rundt om sådan en bjerg, det kunne være mega grineren. Hvem? 40. Jeg kan bare gå ind og vote, så får jeg lidt flere. Ja. Kan man egentlig godt overclaim andre townies? Kan man grief dem? Hvor stort et område får man lige til at bygge på? Vi skal lige passe på, fordi at vi har ikke ret meget tid tilbage. Vi pauser, og så kommer vi tilbage, når vi har fundet et sted at bygge en townie. Og så næste episode, det må være, så går vi i gang med at bygge townie. Yes. Så jeg pauser, og så er vi tilbage, når vi har fundet et område. Velkommen tilbage. Vi har fundet et område her med en lille oase. Det bliver rigtig dejligt. Må jeg godt blive... Men prøv at se her. Vi har claimet hertil. Så er det lige herude, der er det wilderness. Og så er det... Vi har en lille landsby lige nu. Hvordan gør jeg det? Hvad? T deposit 40.80. What amount must be an integer. Sådan der. Okay, vi skal grave en længere ned herned til, så vi er på niveau med søen. Det må være det for den her gang. Og så næste episode, derfor går vi i gang med at bygge hus og townie og så videre. Så vi har bare en ting at sige, og det er, vi ses næste gang.